Der var udsat en pris. Ja, der var udsat to. Den lille og den store. For den største hurtighed. Ikke i et løb, men sådanne i at løbe hele året. Jeg fik der første pris, sagde Haren. Retfærdighed må der dog være, når ens egen familie og gode venner er i rådet. Men at sneglen fik anden pris, finder jeg næsten fornærmeligt mod mig. Nej, forsikrede ledpælen, der havde været vidne ved prisuddelingen. Der må også tages hensyn til flid og god vilje. Det blev sagt af flere agtbare personer, og det har jeg også forstået. Sneglen har rigtig nok brugt et halvt år på at komme over dørtrinet, men han har brækket lårbenet i den hastværk, det dog var for ham. Han har levet ene og alene for sit løb og han løb med hus. Alt det er agtværdigt. Og så fik han anden pris. Jeg kunne dog også have været taget i betragtning, sagde svalen. Hurtigere end jeg i flugter omsving, tror jeg, ingen har vist sig. Og hvor har jeg ikke været om? Vidt, vidt, vidt. Ja, det er deres ulykke, sagde ledpælen. De føjter for meget, de skal altid afsted ud af landet, når det her begynder at fryse. De har ingen fædre landskærlighed. De kan ikke komme i betragtning. Men om jeg nu lå over i mosen hele vinteren, sagde svalen, sov hele tiden bort. Kom jeg så i betragtning?